Den her video, den handler om logaritmefunktioner. Og det hører under emnet omvendte funktioner, og det handler om, hvor de her funktioner ln og log x, de kommer fra, andet end det er en knap på lommeregneren. Og vi starter lige med at repetere de her eksponentialfunktioner, som vi har haft om. Og en eksponentialfunktion, det husker vi jo, det er jo en eksponentialfunktion, hvor b er 1. Og en eksponentialfunktion, det er den, der hedder b gange a i x, så hvis b den er 1, så fik vi den her eksponentialfunktion med en simplere forskrift, der bare hed a i x. Der havde vi to vigtige eksponentialfunktioner. Den ene af de her vigtige eksponentialfunktioner, den hed 10 i x, og den anden af dem, det var den, der hed e i x. Eksponentialfunktionen, kunne man også kalde den. Og det her e, det var det her Eulers tal, så det er bare sådan et specielt tal, ligesom pi er et specielt tal. Og e, den er lige med 2,7, og så en masse komma. De her to her, dem skal vi bruge, når vi skal definere vores logaritmefunktioner. Og vi starter med at sige, jamen, hvis nu vi har den funktion, eksponentialfunktion, der hedder 10 i x, så har den en omvendt funktion. Omvendt funktion skriver vi lige kort her. Og det er jo den, vi skriver som f i minus første af x. Der er dens omvendte, den er simpelthen defineret som den her log af x. Og log af x, den kaldes titalslogaritmen. Og det kommer jo sådan af, at den kommer, at det er den omvendte til 10 i x, så kaldes den titalslogaritmen. Og omvendte funktioner, det har jo den egenskab, at hvis nu vi lige tegner den ind i GeoGebra, her havde jeg tegnet 10 i x ind, og hvis jeg så tegnede, prøvede at tegne log x ind i GeoGebra, så ville de jo så blive spejlet i den her linje, der hedder y lige ved x. Den anden vi havde, den anden vigtige funktion, det var den her e i x, og den har også en omvendt funktion. Dens omvendte funktion, den hedder så ln af x. Den er simpelthen defineret som ln af x, og den her ln af x, den kaldes for den naturlige logaritme. Simpelthen. Og den har samme egenskab, altså hvis vi gik ind i GeoGebra for eksempel og tegnede e i x ind, så vil ln af x være en spejling af e i x, altså de hinandens omvendte i den her linje. Hvad kan vi så bruge det til? Jamen, vi kan bruge det nogle gange, når vi skal løse nogle specielle ligninger. Det ser vi i en kommende video. Så det der med, at de hinandens omvendte funktioner, det betyder jo, at de ophæver hinanden. Så hvis nu vi for eksempel har, at vi tager, hvis vi nu har 10 i x, og hvis vi nu så tager logaritmen af det, altså 10-tals logaritmen af det, jamen så vil log, og så det her med 10 x, det ophæver hinanden, så ville der bare stå x tilbage. Eller omvendt, hvis vi havde taget 10, og så havde opløftet det i log af x, så ville 10 x og log x ophæve hinanden. Og det samme ville gælde for, hvis vi havde e i x, og så vi tog ln af det, så ville vi bare have x tilbage, de ophæver hinanden. Og den modsatte her vil også ophæve hinanden. Så nu, hvis nu vi stod med et regnestykke, der hed 10 i femte, og så vi tog logaritmen af det, jamen så vil log og 10 udligne hinanden, så vil der bare stå 5 tilbage. Eller hvis vi havde en, der hed ln af 7x plus 4, og så det var opløftet i e her, så vil ln og e ophæve hinanden, og så vil det bare blive reduceret til 7x plus 4. Så dem kommer vi til at bruge lidt senere, de her regneregler. Det aller sidste af den her video, den handler bare lige om, hvis nu man skal regne de her værdier ud, hvis det ikke er knapper på ens lommeregner, men ikke er med, så kan man regne det ud i Mabel. For at regne exp af et eller andet tal ud, eller ex, så skal man skrive exp parentes. I Excel skal man skrive eksp, hvis man har en dansk udgave, og i GeoGebra kan man også skrive exp. Ln, det er den samme over hele linjen. Hvis man nu vil lave en 10-tals logaritme i Mabel, så skal man skrive log 10 af x. Der findes faktisk flere logaritmer. I Excel kan man godt nøjes med at skrive log, og i GeoGebra skal man også skrive log 10 af x. Så hvis jeg for eksempel gerne vil have regnet logaritmen til 2 ud i Mabel for eksempel, så skriver jeg jo bare log 10 af 2, og så er Mabel jo lidt specielt, at den ikke altid regner det pænt ud, den skriver det pæne matematisk, så hvis jeg vil have det her tal i kommatal, skal jeg skrive evalf omkring. Så får jeg simpelthen regnet det ud i Mabel.